for riget. Det betyder, at vi skal køre tæt på 20 minutter endnu. Så man kan stadig nå det. Misser det, så er der en chance igen i morgen fra 1 til 2, hvor man igen kan købe sig til ture bagrettet. Slutter ikke bagrettet, men i basis. Ja. Hvor man kan få hele 3 unikke oplevelser på én gang. Nemlig en tur på banen, som ellers kun er racerkørende forundt. En tur med en af Danmarks dygtige og kendte racerkørere. En bil, som meget få i Danmark har prøvet. Alt sammen. Samtidig med, at man donerer penge til et godt formål. Nemlig to lækre Ferrari'er på en gang her, F12'eren. Blinker både her og der. Den blinker, når man bremser voldsomt. Kenny Plummer. Her hvor vi får Jan Magnussen i pit i den gule Corvette. Og så Spider på banen igen. Som selvfølgelig er en racerversion af den nok så kvikke gadebil Lamborghini Huracan. Det er en Audi. Den orange var en Audi. Nej, den orange? Ja, det var en Audi. Ekstra lys på. Tom Christensen, der kører den helt nye Audi R8.
A8'eren her. Den ligner måske forgængeren, men det er en spritny bil, som ikke har noget med forgængeren at gøre. Udover det samme, men dog optimeret. Og det er altså første gang, at vi ser R8'eren her i Danmark. Hvis du vil vide mere om den, så har vi en større test af den i næste nummer af Bilmagasinet, men det er fordi, vi har været i udlandet og køre i bilen. Det her det er første gang, vi ser den nye Audi R8 i Danmark. Og blinklyset over og under bilen, det er selvfølgelig Tom har tænkt for det, men når hovedlysene også blinker, så skyldes det, at så reagerer på den måde, når man filmer det. Okay, Niklas. Her kommer Michael Christensen ud igen.